Kunne du ikke lige fortælle en løgnehistorie? Altså en, du tror på? Jamen, det kan være lidt svært, for nu ved jeg, at det er en løgnehistorie, men du må godt fortælle en alligevel. Ja, nej, kan det... Nej, det tror jeg, men jeg kan fortælle dig en rigtig. Altså, jeg kan fortælle dig noget, som rigtigt er sket. Kan du huske dansesmitten? Hvad for noget? Dansesmitten? Nej. Jo, jo. Hvis nu du tænker på nede på Sydals, der er der en lille by, der hedder Flæk. Siger det der ikke noget? Jo, Flæk. Ja, Flæk. Flæk? Ja. Flæk, jo, den kan jeg godt. Der var der en pige, der hed Birte Jensen. Kan du huske det? En lille pige, som fik en helt anden slags influenza end de andre børn der på egen. Nej, det kan jeg ikke huske. Hvad hed influenzaen? Dansuenza. Dansuenza, ja. Det, altså, der sker nemlig det, at lige så snart de bliver smittet, så begyndte de at danse, ikke? Altså folk, der fik dansuenza. Nu er der flere, der har fået det siden. Men hun var den første, derfor hun blev meget berømt. Kan du huske det? Det er løgn. Jeg tror ikke. Det er overhovedet løgn. Og det største problem, det var jo det, at de havde tit høj feber, ikke? Hun havde det, og Birte, hun havde for eksempel frygtelig høj feber, og alligevel så måtte hun stoppe sin lille seng der og danse. Jo, det er rigtigt. Det er simpelthen rigtigt. Og det var jo altså en valse i ny og næ, og sådan. Det havde jo ikke gjort noget sådan en lille sted. Men det var virkelig hårde ting indimellem. Hun måtte danse latinamerikanske rytmer, sambaer. Sambaer. Og du ved, hvordan... Ved du, hvordan det... Du kender godt du, med alle de mellemrytmer, ikke? Altså... Er det løgn? Det er da ikke løgn. Jo, det er samba, det er da ikke... Er al musik måske løgn? Jamen, så kig det. Jamen, jeg har ikke sagt, at jeg sagde der ikke noget om, at samba var løgn, eller jamen, musik er løgn. Jeg sagde bare, at det der med dansuenza, det er en løgnhistorie. Men okay, det, du jeg tror, det er løgn. Så prøv, jeg sagde til dig, jeg fortalte dig, så skal jeg kig. Jeg bad om en løgnhistorie, jeg fik en løgnhistorie. Værsgo, kig lige der. Der kan du selv sige, det er Birte og hendes skolekammerater, det der. Ja. Og de har også fået sygdommen, ikke? Jamen det var jo sådan set deres eneste trøst, ikke? Fordi så kunne de danse sammen. Du ved godt, hvordan det er, hvis man er syg og ligger alene i sengen, ikke? Hvor kedeligt det er, ikke? Mystisk. Og det er det danske dansuenza-landshold. Det har du da i hvert fald hørt om. Det er deres rejse til Sverige. Men jamen, jeg kan ikke huske det. Ja. Jamen altså, kan du så forestille dig de problemer? Du griner nok, ikke? Så prøv ikke at tænke dig de problemer, de havde. Hver gang de skulle hen og vise, hvad de kunne, altså optræde et eller andet sted, så skulle de rende rundt og smitte hinanden, ikke? Fordi de dansede ikke særlig godt, hvis de ikke havde dansuenza. Og så skulle de hen og smitte. Og hvis så, at der var en, der ikke kunne blive syg, ikke? Så måtte hun gå til lægen og få en raskmelding, fordi ellers så troede de jo, hun pjekkede, ikke? Kan du svare mig på et spørgsmål? Hvordan bliver man smittet af den der dansuenza? Ja, man bliver smittet ligesom man altid bliver, altså ligesom andre fluensaer, altså. Men og så sådan her, ikke? Så trykker man i hånden, du, og så er det der, ikke? Det er sikkert. Det er det. Ah, nu er man måske ikke så. Så, ja. Sådan der. Det er sandt. Det er dansuenza. Det er det, vi får det. Ja, du tror, det er løgn, men jeg ved, det er rigtigt. Det er simpelthen løgn. Det er løgn, mand. Hold op, Poul. Det er løgn. Hold op med at sige, det er løgn. Det er løgn.